så vil jeg sige svingende præstationer. Der har både været op- og nedtur. Forhåbentlig går det kun opad fra nu. Det er jo, at vi overlevede Superligaen. Det har jo klart været store mål, og det tror jeg, vi alle sammen var rigtig stolte af. Jeg skal udvikle mig selv sammen med holdet, og vi skal for alt i verden overleve Superligaen. Nu er det nok hos ny træner Ove. Det er ham, der siger mest, men i truppen så må det næsten være Mads Justesen. Han kan godt lide at snakke. Puh, det er også et godt spørgsmål. Jeg er så dårlig til sådan noget med ønsker. Det må bare være et par sokker på underbukset. Jeg skal holde jul hjemme i Haderslev, sammen med de gamle. Så det bliver hjemme i trygge rammer. Jeg vil gerne ønske alle Hobro-fans en glædelig jul og et godt nytår, når vi kommer dertil. Jeg håber at se jer alle sammen i 2016 på stadion, for vi får i hvert fald brug for jeres støtte. Så vil jeg bare gerne sige tak, fordi I så med, og jeg håber, I ser med i morgen.